Involvering. Der snakker vi meget tilgængelighed. Opmærksom på, hvor tilgængeligt er rådhuset egentlig. Og i den forbindelse snakker vi omkring tydeligheden. Hvornår er vi åbne, og hvornår kan vi ringe til rådhuset. Det er lidt diffust, fordi nogle af os har arbejdstid indtil kl. 4, men vi har kun telefontid indtil kl. 11, men vi har voicemail på, eller også så har vi en aftale om, at vi kun har telefontid mellem 10 og 11. Så hvordan skal borgerne kunne finde ud af alt det? Det vil være rigtig godt at prøve at få noget ensartet udmelding, fordi hvis borgeren slår op på Greve.dk, så står der, at vi er der at vi har åbent på rådhuset fra 10 til 1, eller 10 til 2, men telefontiden er fra kl. 9 til kl. 13. Men når de ringer, så får de vide, der er voicemail på, du kan indtage en besked eller ringe i vores telefontid mellem 10 og 11. Det er så meget forvirrende for borgerne. Og så synes vi skal spørge borgerne også, hvordan fungerer vores hjemmeside egentlig? Fungerer den? Kan de finde det, de skal på den? Eller som der var en, der sagde før, er det en gammel oplysning, der står på vores hjemmeside. Vi mener, der skal noget optimering til. Jeg ved godt, der kommer en ny på et eller andet tidspunkt lige herinde om hjørnet. Der er lidt for sent. Men optimere den, så den hele tiden fungerer som det opslagsværk, som borgerne. Husk, at vi har de mest digitale borgere i hele landet. Næsten 60%. Og det skal vi da udnytte med at have en hjemmeside, der virkelig, når man slår op og siger, pas, hvordan får jeg det? Så fortæller den det, og fortæller også, hvad nu hvis det er et hastepas, jeg skal have, og hvad nu hvis det skal gøres inden for kan det lade sig gøre. Det skal bare være direkte, og man kan slå det op. Og vores sms-tjeneste, som jo er godt i gang, den skal optimeres, sådan så hvis man har bestilt en tid via sms og har fået en besked tilbage om, at ja, du har fået tiden, og det er godt, jamen desværre kan jeg ikke udnytte den alligevel af en eller anden grund, så skal man kunne sende tilbage og sige aflys. Omkring leverandører, altså rådhusmad er jo en sammensurium af alle jer områder med, ikke? Så det er sådan lidt, ja, hvad er der med en leverandør? Jo, vi har Atea omkring, vi snakker ikke kun IT omkring leverandør. Vi har Atea, er der noget, der er puttet ud til. Og nu har vi lige fået at vide, at der er noget, der er puttet ud til et andet firma omkring vores officepakke. Og hvem er det så lige, hvordan finder vi ud af det i vores dagligdag, når skidtet bryder sammen og ikke vil virke? Jamen, du skal kontakte Helpdesk. Nej, det skal du ikke, fordi Helpdesk, de har udliciteret det til, at du skal kontakte det der TS, eller hvad det nu hedder. Noget mere fast om, hvad er det, vi gør. Må vi snakke? Ja. Nå, det må I gerne. Og så en helt anden ting, det er, at undskyld, jeg siger det, så der er firkantet, men det er fandme ikke godt, at vi har Atea. Undskyld, jeg siger det så firkantet. Men vi har oplevet helt klart, der er nogle ting, der skal virke fra dag 1. De virker 14 dage efter. Så hvorfor kan vores leverandører, der kommer og siger, at vi vil gerne vi skal have kommunedata, de opdaterer jævnligt et eller andet. Og så skal det til os selv, kommer det, og så skal det til Helpdesk, og så skal det til Atea, der sylter det. Så selvom de har fået 6 ugers varsel til, hvornår der skal være, den dag lukker vi det gamle program, så virker det nye først 14 dage efter, når vi har rykket. Det er ikke i orden. Hvorfor kan kommunedata ikke sende det direkte, og fra dag 1 så virker det? Det var leverandørerne. Altså meget firkantet, så var det en målsætning, at vi ville have, at når leverandørerne opdaterede, så skulle vi sende en opdateret version til os som brugere. Ja, fuldstændig. Det skal ikke være sådan, at det tager 14 dage, før det virker. Produktivitetsforbedringer, der havde vi kun et eneste ting, vi snakkede om, det er, at alle medudvalg bør have en iPad, så vi ikke har en masse besparelser på papir. Vi er ikke enige. Det skal da sige, som vi er også to. Jeg er 50% enig. Ja. Og så var der, nu skal vi se, hvad hedder det, kerneopgaverne. Ja. Hvordan styrker vi de tværfaglige samarbejder? Det har der været genganger mellem centre, afdelinger og vores fag.
hvordan styrker vi den i forhold til myndighedsrådgivning, og myndighedsopgaverne er blevet mere, altså vi skal jo snart sagt kontrollere os både helt op og nedad. Så hvordan får vi den styrket, det tværfaglige samarbejde, og hyppigere opfølgning af dyresager, øget tværgående koordinering? Det er fordelene. Det er fordelene ved det, ikke? Og det er jo lidt det, I andre også har været inde på. Og det sidste, det er så femeren, hvad var nu? Det var hvad er det? Innovation, eller hvad det nu hedder. Det er, at der arbejdes på, altså det er fremtid, og det er allerede besluttet, tror jeg nok, at der bliver etableret et kontaktcenter. Callcenter er der nogen, der vil kalde det, hvor der skal sidde 5 medarbejdere. Det vil være vores omstilling fra 1. januar, og den omstilling skal kunne svare på stort set alting. Og det fordrer selvfølgelig, at de 5 medarbejdere ved noget om, hvad vi alle sammen laver. Hvordan vi gør det. Sådan så borgerne måske kan ringe til callcenteret og få et svar. Og få at vide, at jeg kan svare så meget, men hvis du skal have fat i teknisk forvaltning, jeg falder over, så må du ringe i morgen, og så skal du ringe på det tidspunkt. I stedet for, at man får en voicemail, der siger, hallo, du kan kun ringe, når du siger 11. Når man bliver stillet op. Når man nedefra har fået opstilling, eller har ringet direkte. Så det callcenter bør give noget af det hele. Håber vi. Ja. Yes. Det er der suppleringer fra den anden Ja, halvdel. jeg tror lige, Nogle må man meget gerne supplere. det var omkring, hvad hedder det, Tværfaglighed. det er tværfaglighed. Ja, Altså ja. styrkelse af det tværfaglige arbejde blandt myndighedsrådgiver på tværs af forvaltninger og af afdelinger. Ja. Det ser vi, at det skal styrkes, fordi der er stigende krav om dokumentation, og i nogle af de dokumentationskrav er netop en del af den tværfaglige metode. Altså, den er involveret i det. Så hvis man nu optimerer myndighedsrådgivning, det vil sige opnormere myndighedsrådgivning, kunne man så i virkeligheden få nogle billigere sager? Det var det, vi spørgsmål. Yes. Jeg har de 2 bemærkninger.